I'm looking, bro. Shut up, please. Fuck foregår der? Jeg ved det ikke. See ya, buddy. See ya. Get fucking better, bro. Yes, what a fucking thought. Get. Jeg går lige længere op, ja. Ja. Ja, det er ikke heroppe, der var ham den ene gut, der bare fucking meget lort på. Det er nogle plejer til i hvert fald. Udenfor. Jeg løber ovenpå lige nu. Der er 2 players her. Oh, I'm sorry, I'm sorry. Calm down. Hey, yo, I didn't want to shoot your friend. What the fuck? Bro just ran at me. Skal vi se, om jeg kan finde hytten. Jeg kan fucking aldrig finde ud af at finde den, så jeg ved, hvor den er. Det er seriøst. Det er imponerende. Man kan bare sådan hen til flyet, og så kigger man lidt sådan rundt. Ja, og så kigger jeg lidt rundt, så var sådan... Fuck, jeg troede, den var derovre. Altså. New achievement lost. Fuck dig. Men det er fint, at den er i indpakningen. Wow, Okay, der er en lige på den anden side. Der er nogen ved at komme, jeg dræbte en. Ja. Du dræbte mig. Nå, hvorfor skød du mig så? Du skød mig først! Nej, what is blood yapping about? I did not shoot anybody. Har du en salave? Der er stadig en hen ved fucking... Så er det... Nej, det var ikke dig, det var ikke dig. Der er det var en en hen ved anden. fucking... Der er en hen ved teltet. Inde i teltet, basically. Inde i teltet. Er det dig, der bare fucking løber derhen? Jeg er hen ved teltet nu, højre side teltet. Han er venstre side. Han er... Jeg er bag det. Jeg er bag det. Hvor jeg fik ham? Ja, han er død. Hvad fuck var det der? Og jeg Det er hørte om stadig AK bare på server, uden der. cover, men jeg har ikke prøvet at spille med fucking Pippin uden cover. Så damn. Must be cursed. Hvor er du henne, Felix? Ja, ved siden af dig, du. Felix, hvor er du henne, Felix? Der er en del værre nu, eller det ved jeg ikke. Nu kan du ikke I kigge hvert fald ind. lidt Sådan. lavere, ja det der. Og nu kigger folk også sådan ned på det, når de går ind. Altså, fuck det Oh my god, oh nej. Oh shit. Oh nej. Oh god, jeg kom ud. Det er godt, okay. Du bliver server. Jeg løber ind mod kitchen. Ja, same. Ja, sådan. Det var lidt mærkeligt. For fuck stod de stadig derude, mand, at de er allergiske over for at gå. For det er fordi, de døde på reserve spawn en gang, og så er de sådan, jeg tør ikke. Jeg ser ham. Hvorhen? Død. Er der flere? Jeg så godt en fucking dumbass, mand. Jeg vil skide bukser. Der er en til. Det kan jeg så også. Hvorhen? Hvor er du? Fucking hell, what's up, what's up? Shoot, I would. Bros, I don't have to do Tarkov part 4. Shooter part 4. R4 er lidt nederen, men jeg har lidt mere chill med 4, end jeg har med 3. 3 var... Okay, 3 er heller ikke så værst. Det er også fordi, jeg ikke kender straten. Men folk gav ham gode idéer at komme til. Det ene er jo bare gå på Jeg plads. tror, der er spawnet den, hvor jeg skole den her før, der breaker ham ud. Ja, der er en zoom af. Okay, jeg er betænkt på skyden derfra. Dræbte en. Den er langs væggen. Fucking til højre for jakketing. Højre for jakketingen. Han er sådan basically lige til venstre for bunkeren langs væggen. Jeg ved ikke lige hvor. Nej, han er højre for bunkeren. Jeg ser ham. Han er Kom lige her, bror. Ja, vent der en hos mig. Han er død. Bliv gamer på. Get reserved. Jeg har ikke dræbt ham der.
Oh god. Den anden dør. Den anden, den er dør, der også en. Eller hvad? Ikke Nej. Raiders, nej. Nå, okay, det bliver os. Pas på den anden dør, han er i lygtetidsrum. Væk ham. Holy shit, Nice. vi gamer lige nu. Der er Der stadig er en, der kom. Oh god. Jeg skal hele mit bryst. Lygtesænding, døren. Jeg skal hele mit bryst, 2 ting. Der fraggers. Jeg har ikke mere ammo. Der kommer. Holy shit. Ah. Ikke dum. Jeg har ikke flere skud. Fuck, jeg lægger. Jeg har heller ikke flere skud. Løb! Løb, Anton, løb! Det er mig! Ikke mig. Hvad? Hvor fuck blev du af? What? Oh my god. Fuck, det der var kaos. Jeg vidste ikke, du havde en fucking Pokémon, det lagde jeg bare ikke mærke til. Oh, det er ikke mig. Han har lige skudt Ah, mig. okay. Af dem lige sådan fucking cock-rate. Nice weight. Well, good shape. Oh, baby. GPU! Nu kan du bygge en gaming PC. Hvor man løber bare direkte ind til den fucking PC med GPU'en. Let's os. Jeg kan godt lide labs, det er sådan et... Det er sådan Der er mig, der ikke Apple-reporter, kender men alligevel er der sådan noget... tyrkisk potteri over det hele. Det er meget fedt. Jeg kan godt lide det. Anton er let's os. Anton skal lige fucking... Ja, jeg synes, Anton skal Jeg lige har streame, og så skal jeg har heller ikke spurgt, hvor I er henne. Så. Anton er let's os lige nu. Okay, jeg har super mange penge allerede. Det er godt tjent sig ind. Men jeg har ikke mit fuldt har altså inventory heller endnu. ikke- Mit fucking... Mit keycard er ikke til sig selv endnu. Now there's only one Der er en, der lige gik til venstre. survival. Ikke uden for vi alle sammen herinde. Oh my god!